Vi vil fortælle om skoleforholdene i Silkeborg. Vi vil blandt andet komme ind på Borgerskolen og Tørlangsskolen. I starten gik Silkeborgs børn i skole i Skallerup Nygårde, cirka 7 km uden for Silkeborg. Rige forældre sendte deres børn på privatskole ind i Silkeborg på grund af den lange distance. I år 1859 startede en mand en skole for børn i Silkeborg i et lejet lokale. Han var en lærer til 60 børn. Oven på den her bygning, der byggede man så noget ekstra til, og det er så blevet til det, der blev Borgerskolen i 1878. Borgerskolen bestod af 5 pigeklasser og 5 drengeklasser. Og Borgerskolen, den havde den her plan om, at det skulle være en rigtig god pædagogisk undervisning med rigtig dygtige lærere. Men det var langt fra, hvad det egentlig var i virkeligheden. Fordi lærerne, deres vilkår var simpelthen virkelig dårlige. De fik nærmest ingen løn, og de var nærmest tvunget til at bo i den her fattiggård. Det gjorde så, at lærerne kom og gik, som de ville, og deres undervisning blev simpelthen dårligere og dårligere. Det skete alt sammen på grund af, at den her by var i en meget fattig periode, og kommunen gad nærmest overhovedet ikke at støtte den her skole. De var nærmest fuldstændig ligeglade med skolens, elevernes og lærernes forhold i den her skole. Og lige så stille så forsvandt folkets støtte også til den her skole, og Borgerskolens ry, det blev dårligere og dårligere. Og lige så stille så forsvandt eleverne over til de seminarier, der var blevet bygget imens, og de nye privatskoler. Og det var blandt andet til Hollangs Privatskolen. Her kan man så se et billede af Borgerskolen, hvordan den så ud i 1910. Og i 1892 der kom lærerinde Theodora Lang til Silkeborg fra København af, hvor hun var studerende, på grund af, at hun havde fået en henvendelse fra nogle forældre, som havde nogle piger, som de gerne ville have på en skole. Og de manglede simpelthen en lærerinde til den her skole. Og det kan man se her, at det var den gamle bygning, som hun havde fået tildelt til at undervise de her 16 piger. Det startede med, at de var 16 piger, men hurtigt så steg tallet af elever, og snart så måtte Theodora udvide bygningen og få flere lokaler, fordi at der simpelthen var så stor tilvækst af elever til skolen. Og det siges, at hun var meget stædig dame, som havde hun var meget dygtig praktisk og fagligt, og hun ønskede simpelthen bare at opnå den bedste undervisning som muligt for de her piger og til Hollangs skole. Da nogle af eleverne de blev ældre, så ønskede de sig simpelthen den her præliminære eksamen, som kun kunne fås faktisk over på en af realskolerne. Derfor flyttede de over og fik den her præliminære eksamen, som stort set svarer til vores afgangseksamen i dag, hvor man testes i skriftligt og mundtligt. Men senere der fik Theodora også indført den her præliminære eksamen. Og man kan sige, privatskolerne de blev mere og mere populære. Det var her de rigeste børn ligesom hørte til, hvor seminarieskolerne de så hørte til middelklassebørnene, og til sidst så var der Borgerskolen, så var det ligesom arbejderbørnene, eller arbejdernes børn, hvor det dårligste forhold fungerede. Så det endte med, at privatskolerne var rigtig populære. Men i dag ser vi dog, selvom der var mange privatskoler, kun at vi har Theo Langs skole og det, som vi kalder i dag Kornmodskolen, tilbage som de 2 eneste privatskoler i Silkeborg. Robert Hørdum, som i 1890'erne gik på det vi i dag kender som Kornmod Realskole, har valgt at besøgt i 1973 sin barndomsby, som var Silkeborg, hvor han gik i skole, da han var barn. Robert var uddannet maskinarbejder på Silkeborg Maskinfabrik, hvor han var en af de første i Silkeborg, som fik kørekort og var taxichauffør. Han fortalte i
1974 af sine erindringer om, hvordan det var at gå i skole i Silkeborg. Silkeborg Avis, det vi i dag kender som Medlemsavis. Han fortæller om i hendes skoletid, hvor der kun én kommunalskole, og det var borgerskolen, hvor der udover forstander Bjerrum, kun var ansat 4-5 andre lærere. Og selvom der var en stor klasseforskel, hvor der var borgerklassen, arbejderklassen, altså de fine, eller som jeg selv kalder dem, aristokratiet, hvor de hverken de borgerlige eller de fine vælgere ville have noget som helst at gøre med arbejderklassen. Borgerskabet, hvor de fleste gik på en privat realskole, som hedder Kornmod i dag, var den skole, som Robert Højlund gik på, hvor skolens ejer hed Kirkeskov, og selvom han var egentlig en dygtig lærer, fortæller han. Men selvom han var meget glad for sit spanskere, hvor han svirvede drengene, som lavede ballader med det. Og det krævede ikke meget, før han blev sendt op til forstanderen. Der var på hans skole kom mange af dem fra Teaterlange-skolen, som nogle af de fine, som ville have en præliminær eksamen, som man ikke kunne få på Teaterlange på det tidspunkt. Så derfor kom de op på Kornmod, hvor de havde svært ved at komme ind i det nye skoleliv, som Robert selv siger, der var nogle hårde påser for, at de kunne blive anset som en af kammeraterne. Og, i tilslutning til det, der hed PM Vinterseminarium, var der også en øvelseskole, som eleverne hovedsageligt var fra borgerklassen, og det var mener, at Robert, at det var PM Vinter specielt glad for, da han selv siger, at han var noget af det mest liberale, man kunne finde. Og det var så om skoleforholdene i Silkeborg. Hej!